sammen. Jeg har tænkt mig at lave sådan en slags videoblog herinde på YouTube, hvor I kan skrive nogle I kan gå ind på min min Facebook side og skrive hej, hej jeg hedder Camilla Nielsen. Og så kan I skrive nogle spørgsmål der, eller I kan skrive nogle spørgsmål hernede under. Og kommentere, eller nej, ikke kommentere, men skrive et spørgsmål til mig, og så laver jeg en video, hvor jeg svarer på de spørgsmål. Så ja, det har jeg tænkt mig at gøre, så hvis I har lyst til at stille nogle spørgsmål, så stiller jeg spørgsmålene, og så svarer jeg på dem i en video. Super, så ses vi. Eller det gør vi nok ikke, men skriv hernede spørgsmål, eller på min Facebook har jeg hedder Camilla Nielsen. Hej.